Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Higgaard Stokkanal. Her har vi regionaltoget fra Esbjerg til Aarhus. Seksoghalvtreds-fireoghalvtredseren. Med en ny logo. Seksoghalvtreds-fireoghalvtreds med ny logo fra Esbjerg til Aarhus som regionaltog, IC4-tog. Og 58-54 med ny logo. Tak fordi I så med på denne video. Mit navn er Daniel Higgaards Togkanal. Sammen med Togkanalens video. Husk at gå ind og abonnere og give video like. Og subscribe. Og mit navn er Daniel Higgaards Togkanal. Husk at gå ind og abonnere og give videoen et like. Abonnere på mig også. Ellers så ses vi bare i næste video. Mit navn er Daniel Higgaards Togkanal. Her fra Horsens togstation år 2018. Mit navn er Daniel Higgaards Togkanal.